Hej, jeg hedder Mikkel. Jeg er fra Saucony Danmark. Jeg vil gerne fortælle lidt om de nye 2016 modeller. Jeg sidder her med Triumph ISO 2, som er vores absolut mest støddæmpende og luksuriøse sko i kategorien af de neutrale sko. Hvis vi kigger på overdelen, så består den af vores nye ISOFIT overdel, som egentlig er en overdel, hvor selve plysen og resten af overdelen består af et stykke. Og det betyder, at den har en unik egenskab til at tilpasse sig foden, i og med at det er lidt ligesom at stikke foden ned i en strømpe. Derudover så har den de her fingre her, der går hen og griber fast rundt om midtfoden, og har en fantastisk egenskab til at tilpasse sig til foden og give en dynamisk pasform ind igennem løbsafviklingen. Det er en sko med rigtig meget støddæmpning, som er udstyret med vores nye Everrun støddæmpningsmateriale, som er en topsål, der ligger hele vejen fra hælen og ude i forfoden, placeret oppe direkte under foden og giver en helt unik støddæmpning. Derudover så selve crashpadden, materialet her, er også lavet i Everrun, og det gør, at den har en rigtig god egenskab til at bremse foden i landingsfasen og reducere pronationshastigheden. Og det vil så sige, at det reducerer belastningen på løbsafviklingen. Skoen er også udstyret med vores nye Tri-Flex ydersål, som er en ydersål, der giver et endnu bedre greb i underlaget, er bedre til at distribuere trykket ud over et større areal og giver et endnu mere naturligt rul hen over forfoden. Så er du neutral løber, og søger du det absolut ypperste inden for neutrale sko, masser af komfort, masser af støddæmpning, så er Triumph ISO 2 garanteret et fremragende valg for dig. Så god træning!